Lige nu står vi ude foran Felix. Felix er jo et gammelt mejeri, hvor de producerer meget mælk. Og Felix er jo opkaldt efter en, der hedder Felix. Her i Felix der bliver der holdt mange arrangementer. For eksempel loppemarkeder og zumba. Og man kan også selv lege det og holde arrangementer. Ja. Felix er jo ved at være ret gammel, som I også kan se her. Malingen er ved at krikke mere af.